Det nye ARoS, Aarhus Kunstmuseum, indbød sommeren 2004 publikum til det første store udstillingsshow i museets særudstillingsgalleri. Udstillingen Pop Classics viste hovedværker fra den amerikanske popkunst. Pop Classics omfatter værker fra 1956 til 1975, med hovedvægten lagt på popkunstens storhedstid i 1960'erne. Amerikansk popkunst er en af de mest markante retninger i det 20. århundrede. Popkunstnerne var optaget af at bringe livet ind i kunsten, og opvokset som de var med populærkulturen som en del af deres egen virkelighed, kombineret med en glubende appetit på tidens eksplosive mediebillede, kreerede de en ny verden af visuelle indtryk. Popkunstnere skabte billeder, som enhver på gaden kunne genkende i et splitsekund, sagde Andy Warhol om popkunstens udspring i hverdagens billeddannelse. Et udspring, der også bidrog til den demokratisering af kunsten, som netop denne kunstretning kom til at repræsentere. Robert Rauschenberg er født i 1925 i Port Arthur, Texas. Efter forskellige ophold på kunstskoler i Kansas og Paris, begynder han i 1948 at studere hos Joseph Albers på Black Mountain College, North Carolina. I slutningen af 1953 møder han Jasper Johns, og de to kunstnere får gennem deres eksperimenterende værker stor indflydelse på senere popkunstnere. De to kunstnere havde i en årrække atelier i samme bygning, og mødtes regelmæssigt for at udveksle idéer og diskutere deres værker. Parallelt med at John introducerer hverdagsgenstande i sit maleri, udvikler Rauschenberg Combines, der udvisker grænserne mellem maleri, skulptur, collage og assemblage. I Combine Wall Street er en sådan blanding af teknikker og medier tydeligt til stede, og det er svært at definere værket som enten maleri, collage, relief eller objekt. De materialer, han har anvendt, pladezink, en brandslange og en ødelagt vejspærre i træ, er alle fundet i området omkring Wall Street på Manhattans sydspids. Rauschenbergs arbejde i mellemrummet mellem kunst og liv giver så også udslag i de silketryk, screen paintings, han samtidig med Andy Warhol begynder at arbejde med i starten af 1960'erne. I disse tryk er billederne sideordnede, uden hierarki, i et veritabelt virvar, der kan minde om det at zappe rundt mellem tv-kanaler. I Axel deler berømte billeder af den nyligt myrdede præsident Kennedy plads med blandt andet Frihedsgudinden, en astronaut i faldskærm og en hvidhovedet havørn. Hver for sig peger disse billeder ud mod aktuelle temaer i det amerikanske samfund anno 1964. Rauschenberg har sideløbende med sin billedproduktion arbejdet indgående med installationer, happenings og performances, hvor publikum ofte delvist inddrages. Et sådan værk er det 11 meter lange værk Soundings, der består af 3 lag plexiglas. Det første spejler beskueren, og mellem de andre er der en række billeder af en træstol. De forskellige lyskilder, der befinder sig bag plexiglasset, varierer i intensitet, afhængigt af lydniveauet i rummet.
Der, hvor forbindelsen mellem Johns og popkunsten er stærkest, er i hans berømte Painted Bronze, Ale Cans. Den abstrakte ekspressionist, Willem de Kooning, havde nedsættende sagt om Johns gallerist i New York, Leo Castelli, at man blot skulle trykke 2 øldåser i dennes hånd, så ville han straks købe dem. Dette tog Johns til efterretning og ophøjer de banale engangsemballager til kunst. I Flag on Orange Field får det i udgangspunktet helt flade og todimensionale flag dybde og kommer næsten til at vibrere op mod den sitrende orange grund, fordi det er malet med stoflige og meget fysiske penselstrøg. Maleriet bliver på den måde en fysisk genstand, men er på samme tid en illusion, en ny fremstilling af det amerikanske flag. I værket Eatingsville afsøger han helt konkret grænserne for, hvad et maleri kan rumme af forskellige billedtyper. Fra venstre mod højre præsenteres vi først for en kromatisk farveskala, derefter et område med ekspressivt abstrakt maleri, og dernæst et felt, hvor 2 skarpt optrukne farvecirkler minder om det minimalistiske hard edge maleri. Til højre afsluttes maleriet med et udvalg af 3 forskellige ready-mades, der næsten symbolsk peger ud over lærredets ramme. Den amerikanske billede- og happeningkunstner samt kunstteoretiker Alan Kaprow er født i 1927 i Atlantic City, New Jersey. I 1947-48 går han på Hans Hofmanns malerskole i New York. Her udvikler han en ekspressiv, energisk action painting teknik, baseret på virkelige landskaber og figurer. Inspireret af Jackson Pollock bliver hans malerier stadig mere vilde, energiske og tredimensionale, og resulterer i opfindelsen af action collage-teknikken, hvor Kaprow sammenkomponerer hverdagens banale materialer til tredimensionelle collager. En sådan action collage er Stained Glass Window, hvor maling og sølvpapirstrimler i voldsomme energiudladninger er henholdsvis påsprøjtet og påklistret i stor hast. Den kaotiske og tilfældighedsprægede komposition, som glasvinduet fremviser, er lige så meget et produkt af en fortættet og energifuld aktion som et færdigt kunstværk. Vinduet kan med sine mange lag af materialer ses som et eksempel på de massefremstillede produkter, som Kaprow og popkunstnere bruger i kunsten.